Nu er vi i selskab med studerende fra Danmarks Tekniske Universitet. De vandt i weekenden førsteprisen i det internationale Shell Øko Marathon med deres hjemmebyggede Dynamo, der er den første bil, der udelukkende kører på brint. Og resultaterne på Formel 1-banen ved Toulouse i Frankrig resulterede i førsteprisen for at have kørt det, der svarer til 671 km på en liter benzin, og i anden præmien for den tekniske udvikling. Rigtig god aften. ...671 kilometer på en liter brændstof. Det lyder for godt til at være sandt, men den er god nok. En gruppe danske ingeniørstuderende har slået verdensrekorden for økobiler. Og her kommer danskerne ind i opløbsbanen. Farten er mildt sagt moderat, når der er væddeløb for økobiler, som her i Sydfrankrig i weekenden. Det gælder nemlig om at køre langt på literen, og danskerne kører langt længere i deres hjemmelavede køretøj. Den er brugervenlig, den er miljøvenlig, og den kan køre 671 km på det, der svarer til en liter benzin. Den danske vindervogn er udviklet af et hold på 35 studerende. Det er varmt. Det er meget varmt. På Danmarks Tekniske Universitet har de selv bygget vognen op helt fra bunden, og nu er det simpelthen den økobil i verden, der kan køre længst på literen. Det er jo verdensrekorden, vi har slået, og ja, det var fantastisk. Det var helt vildt. Vi vidste godt, at det nok ville ske, men det var en utrolig oplevelse alligevel. Brændstoffet i danskernes bil, det er brint, og det forurener slet ikke. Kunsten er så også at lave noget, der ligner en rigtig bil. Og som det fremgår, så løb danskerne også af med sejren i den disciplin. Pointen er, at vi netop vil lave en bil, som du kan sætte ud på gaden, og som overholder alle bestemmelserne, som er så anderledes miljøvenlig, og som du og jeg vi kan gå ind og bruge og kender de her ting. Sejren i økovæddeløbet giver nyt brændstof til drømmen om, at Danmark igen bliver et bilproducerende land. Og man bliver jo fanget af det. Det skal bare være bedre og vildere, og selvfølgelig er enden jo, at hvis den kunne komme i produktion, ville det jo være det største, der kunne ske. Bilen er bygget i studietiden på godt et halvt års tid. Og de unges drøm om at sætte brintbilen i produktion er måske ikke så fjern. Flere danske virksomheder har vist interesse for projektet og skudt penge. Danmark skal have førertrøjen på, når det gælder højteknologi, lyder regeringens flotte mål. Men det mærkede de ikke noget til, de unge studerende, som har vakt international opsigt med deres brintbil. Pengene til den banebrydende bil måtte de selv ud at skaffe. De unges brintbil satte verdensrekord her i weekenden med 671 km per liter brændstof. De overhalede alt og alle, også de økonomiske bevillinger. I starten så var alle og enhver herude, de var fuldstændig vilde med vores idé om, hvad vi gerne ville lave, men det var helt sikkert, der var ingen, der havde nogen penge. De 35 studerende byggede deres sprintbiler op fra grunden og gjorde flere tekniske landvindinger undervejs. En stor del af kapitalen måtte de også selv bygge op. Det har været et kanonhårdt stykke arbejde. Vi har brugt måske en tredjedel af vores tid på at skaffe penge. Vi har været ude og snakke med flere virksomheder, end vi kan tælle til. Trods økonomisk modgang slog de konkurrenterne. Deres bil kørte simpelthen længere på literen end alle andre. Jamen det er selvfølgelig et imponerende resultat, som jeg kun kan lykkeønske med. Det er jo flot. De unge har med andre ord gjort lige det, regeringen gerne vil have. Vi har her en generation af unge ingeniører, som er teoretisk utrolig stærke, og samtidig har evnen til kreativt at omsætte det til praksis. Det er den type mennesker, som kan løfte det danske samfund. Og brintbilen kører måske en dag ud af samlebåndet på en dansk fabrik. Der er elementer i den her bil, hvor de unge selv har udviklet innovative løsninger, og det er dem, vi skal konkurrere på i Danmark i fremtiden. Så i dag undrer de unge sig. Man får at vide, at vi skal være en innovativ og være fremme i skoene, ikke? Og førende nation inden for teknologien. Men det koster altså. Det bliver man nødt til at være villig til også at betale den pris så. Men nu er der måske også mere økonomisk brændstof på vej. Det tror jeg ikke, der er tvivl om. Det er der vist bred politisk interesse for. Brintbilen skal være med i en ny stor konkurrence i juli. Og de penge, som det trods alt lykkedes at hive hjem til brintbilen, kom især i form af sponsorater fra erhvervslivet.